vi rundt og snakke lidt om, om sådan dansk-tysk sprog. Ja. Og der tænker jeg, om jeg måtte udsætte dig for nogle tyske ord. Og så simpelthen bare prøve, at, hvordan det går med at udtale dem. Det må du gerne. Har I tænkt på, hvor meget tysk og dansk egentlig er blandet sammen? Ja. Er sådan et ord som det her? Blive. Okay. Har I det om, hvad det hedder på tysk? Nej. Meget tæt på. Bleibe. Okay. Skulderschmerzt. Har I et minut? Bare lige... Det er fordi... Vi giver ikke det der fis. Gider I ikke? Nej. Ej, det passer ikke. Jo, det passer. Er det rigtigt? Ja, vi ved det endnu, fisen. Det er dig, så... Det giver vi ikke. Schwarzlachten. Hvad betyder det egentlig, Schwarzlachten? Standpunkt. Nå, standpunkt, ja. Det er det samme. Ja. Og han, det er aktuelt her. Det, ja. Det er også det samme. Schitten Strasburgs. Svung. Den var nem. Det var dejligt. Godt sted at slutte. Ja, ikke? Yes.